Lyset vækker mig. Vækker min viden om ensomhed i spejlet. I rummet i spejlet ses på afstand. En elregning med 4 omverdener. Køberplaner, torpedo på et grønt lys. Myndigheder og ytringsmænd. Det er kun misbrugende tavshed. Jeg træffer 2 skibelser samlet. Mig alene skottet med en anden tegning af den fineste skuldre. En linje med en lang hår, som løber i cirkler, hver gang jeg hejses op. Mine brystvorter er vanvittige indfald af ren lyst fra dette blad. Holder han fast. De ved det ikke. Han vendes i sin egen form. Hun gennemtrukker billedet for at opfylde hans bekræftede dekær. Han synger, og er kærligheden ikke alle dråber i havet? Og er han der gentagelse ikke etableret som faktisk lærerne der ingenting? Og er deres arme ikke afgående på længere bølger i dette øjeblik, hvor lyset bliver noget? Gennem kroppen huset af ord. Og er altid tilbage her. Alle kvinder fremad for en ligning. Alle mand i bådene. For hvem står fast? En vandrer. En idiot. En husblondine overvåget af en overvartner, som ligger uhandlet hen. Her og der, banen, klædet og ledegangen. Og alle de ting, de ikke vil se. Jeg er en anden skitse i dette ædle udtryk. For en husgravende hoppen på stedet. Hvorfor elsker jeg hendes øjenbryn? Hendes fine knæ, hendes albu, mens jeg lægger alt, hvad hun ejer ned. Og nyder, at hun faktisk mister alt, hvad hun faktisk ejer. Og det er hendes krop, jeg optager nu, og hun tager i. Så skriger jeg, at de er skriger, at vi 2 er et kød, og jeg tror hende. Hun elsker for mig, og jeg er hendes bil af kampen. Hun er min dronning, min regning, min blivende tøsehud. Jeg mærker med bryst og vokse. Mine fatter sprede sig. Jeg ser min mund åbne.